Mit navn er Brede Madsen. Mit hjem hos spøget. Alt startede for 10 år siden. Jeg satte her på sofaen, spilte computergames. For helvede! Så kom lyden. Jeg er en dansk spøgelse. Min krabbe frøs. Et spøgelse her. Jeg har aldrig troet på spøgelser. Jeg troede, det var kun en smule fiktion, mumien fortalte på en pølse. Hun havde fejl. Efter et tag, så blev jeg irriteret. Jeg stillede mig op. For helvede, spøges, det er for. Mine ord har ingen indflydelse. Jeg må tage mod til at se, til at konfrontere spøgelse. Jeg lader negro ikke spøgelse af mit hjem. Spøget. Bygden er min fjende. For snige sig bag døren. Onde spøge. Jeg er nødt til at lytte. Jeg vil kæmpe. For helvede. Jeg vil tage dig, spøgelse af helvede. Jeg er løb. Det er der slutte. Terror. Jeg er værdig. Alt jeg kan gøre gennem med mig.